Sådan evaluerer du dit kursus i emokvalitet.dk. Start med at gå til hjemmesiden voksenuddannelse.dk. Klik på Log på oppe i højre hjørne af siden. Du skal nu logge ind med dit MitID. Indtast dit bruger-ID til MitID. Klik på Fortsæt. Og log på med MitID, som du plejer. Når du er logget på voksenuddannelse.dk, vil du se et pop-up-vindue med link til dit spørgeskema. Klik på linket for at komme til spørgeskemaet. Hvis du ikke har et pop-up-vindue, så tryk menu i højre hjørne. Klik på menupunktet Evalueringer. Så kommer du til siden Evalueringer, hvor du kan se dit link. Klik på linket for at komme videre til emokvalitet.dk. Nu er du på forsiden af emokvalitet.dk. Klik på Start spørgeskema for at komme i gang. Du vil i løbet af spørgeskemaet få at vide, hvad spørgsmålene handler om. Klik på Næste for at gå videre. Du vil få spørgsmål, hvor du skal vælge mellem flere svarmuligheder, og du vil få spørgsmål, hvor du skal give svar på en skala. Skalaen går fra 0 til 7, og 0 er dårligst, og 7 er bedst. Klik på skalaen for at vælge dit svar. Der er spørgsmål, hvor du har mulighed for selv at skrive et svar. Klik på tekstfeltet og indtast dit svar. Du er nået til sidste spørgsmål, når der står 100%. Klik på Indsend besvarelse. Når du når til siden færdig, er dine svar gemt og sendt ind. Du er ikke færdig, før du når til denne side. Tak fordi du vil evaluere dit kursus på emokvalitet.dk. Husk at klikke på Log ud. God fornøjelse.